Jeg er på vej hjem for at se, om jeg kan nå lige at redigere bare en halv time. Eller noget i den stil. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbær, så velkommen til. Og lige taget nyt arbejdstøj på, frisk, eller nyt og nyt er det jo ikke, det er bare vasket, nyvasket, nyvasket hedder det. Jeg har taget nyvasket arbejdstøj på, og hvad gør man så? Går man da lige hen og griser det til? Det forstår man jo ikke. Godmorgen og velkommen til. Mit navn er Brian. Man skulle tro, at jeg er bagefter, fordi den hedder ikke 48, som den plejer at gøre. Den hedder faktisk 55. Jeg fik en besked i fredags om, at mit første skolebarn, som jeg plejer at hente, skulle ikke med, fordi at den skal have en samtale med en af de der socialrådgiver eller sådan noget. Den har ligesom noget andet, den skal tænke på. Og det skal jo oppasses, den slags. Det er sådan noget, det der med, at det er nogle specielle børn, vi kører med. Altså, de har jo altså lidt andre behov, end vi... End vores egne børn har. Så jeg skal ikke så langt i dag. Jeg skal sådan set bare totalt lokalt herhen i byen, og så skal jeg hente en dreng herhen. Og så begynder vi rute. Og nej, jeg har ligget på den der lade side i dag. Jeg kan godt sige, at jeg har bare været træt i dag. Det er helt åndssvagt. Og jeg gik i seng klokken 9. Lidt en halv 10, det tror jeg måske godt, den kunne have fundet på. Nej, jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg kan ikke sige, at det er derfor, jeg er træt. Jeg kan sige, at jeg er træt, og det er det. Og det er jeg bare. Jeg er træt, og jeg kan mærke det, og det er træls, og jeg gider ikke at være træt. Og det er ikke fordi, at jeg var sådan en ninja at tænke på om, og så sige til mig selv, at jeg kunne jo sove lidt længere nu, når jeg ikke skulle hente det første skolebarn, jo. Nej. Jeg stod op til normal tid og kiggede på uret og tænkte, så kan jeg lige... Fordi jeg har nemlig ikke barberet mig her til dag. Jeg har ikke friseret mig her til dag. Så lige den konto, det er ikke så godt. Det er lidt noget bullemis. Der kunne man godt have ønsket sig måske, at jeg var lidt bedre til det. Jeg er snart ude med mit første skolebarn. Det er jo ikke særlig lang tur, jeg fik første skolebarn på i dag turen, fordi at mit første oprindelige skolebarn ikke skal med. Og hun kører kun med 14 dage mere, tror jeg nok. Ingen gang måske. Halvanden uge. Kan det passe? Jeg ved det sgu ikke. Jeg har den 9. Hun kører med til og med den 26. Jeg skal lige se, om der ikke er nogen her, der kan finde på at bruge deres køretøj og lige stikke snude ud. Hold op, har du allerede fået barnen ind, mand? Damn, ikke i stærk. Det er lidt sjovt, vi har to her på vejen. En mig-bil og en Taxa Aalborg-vogn. Og vi er her begge to nogenlunde samtidig hver morgen. Jeg er ude med min første barn på turen i dag, må jeg hellere sige. Nå, hun har ikke fået sit barn endnu. Og jeg er god tid, synes jeg selv. Og så klokken er 7. Vi ses senere. Sådan nogle el-kabineskule der, de skulle bare væltes. Bare over på den dør, eller den side, hvor døren den åbner i. For jeg tror, det bliver ikke, der er dør i begge sider. Det tror jeg ikke, men jeg har aldrig været inde i sådan en, så det kan jeg ikke svare på. Men det ødelægger lidt det sjove, hvis der er dør i begge sider. Jeg har ikke flere skolebørn tilbage. Jeg formoder, jeg skal ud i tank, men jeg ved det ikke. Så nu tror jeg lige en ny tur her. Der er i hvert fald ingenting på køreturen, kan jeg sige, eller på listen. Den har plinget ind, men den kan ikke lyde ligesom den der. Så nu kører jeg over tanker, og så får jeg gjort det. Hvad har jeg lavet i weekenden? Jeg var oppe ved min hundeveninde om lørdagen, og jeg streamede om søndagen. Hundeveninden, hun skulle optage noget til sit japanske undervisning. Det er jo et eller andet sted godt nok, at der ligesom kom styr på det. Så hun har noget at sende afsted. Pointen var, at vi ville kun have lavet én, og så dengang vi ligesom havde kørt den igennem, så gik det jo ret hurtigt, fandt vi egentlig ud af. Og så var det så, at vi stillede os selv det spørgsmål, vil det ikke være smart nok, da det var modul 2, vi lige har optaget, om det så ikke være smart, at modul 1 var i samme omgivelser. Så vi skyndte os lige at køre modul 2 igennem os, så havde vi ligesom den på plads også. Bunker, så fint. Så kan man jo ikke brokke sig. Fordi så ligner tingene hinanden. For den anden var vist nok optaget in front of a live audience nede i Japan. Vi fik det orden, vi fik styr på det, og det gik så fint, der var ingen problemer. Så sad jeg og streamede der i, 5 timer eller sådan et eller andet søndag. Og så var det også det. Fredag, der kom jeg bare hjem, og så skulle jeg redigere. Det er sådan set det, min weekend blev brugt på. Jeg var mega stolt af min hund, fordi min hundeveninde har sådan nogle forskellige test eller prøver, eller dimsedutter, som kan hjælpe dig med at forbedre din hund, eller øge din hunds selvsikkerhed, ved at du styrker den og assisterer den igennem det, den skal igennem. Og her iblandt, der rendte min hund bare rundt og sniffede godbidder, og var egentlig fuldstændig ligeglad med alt muligt andet.
hun bare har godbidder. Så hun tonsede bare, altså hun tonsede rundt ud i kanten, ud i hjørnerne, ind under reoler og alt muligt, og hun fandt bare godbidder i lange baner. Og det var et eller andet sted meget hyggeligt, meget sødt et eller andet sted. Men der hvor jeg blev sådan mest fascineret faktisk, det var fordi jeg ved, hvor mange gange vi har optaget hunden, der er nervøs for at gå op i det her badebassin med bolde i. Det må jeg bare sige, altså... Da jeg så hende stikke hovedet ned i de bolde der for at tage de godbidder, der ligger nede på bunden, der blev jeg bare mega pavestolt. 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 Jeg ved godt, at der er nogen, der har sagt, ej, hvor har du bare en god hund, og ej, hvor er det bare en sød hund, og ej, hvor er den bare dygtig, den hund, og den er bare... Altså, det er ikke fordi, hun kan alverdens kunstner eller noget som helst overhovedet. Jeg har nogle enkelte få kommandoer til hende, og de virker. Jeg ved ikke, hvordan, fordi jeg har ikke trænet det. Vi har bare stille og roligt arbejdet det ind under huden på hende. Uden at sætte os ned og så bare, nu skal du dele nemlig lære den her kommando. Det er bare, når hun har gjort noget, så har jeg forstærket det ved at rose hende. Sådan så hun ved, at det er en god ting. Og det synes jeg bare... En ting er at sige det til sig selv, og en ting er at få det videre venner og bekendte og sådan noget. Lidt ligesom det med, ej, hvor du synger bare godt, og så stiller man op til X-Factor eller sådan et eller andet, så finder man bare ud af fire dommer, der ikke kan lide en. Så synger man jo ikke særlig godt alligevel, vel? Så må man lige tænke sig lidt om. Så samtidig skal familie og venner holde deres kæft. Og deri havde jeg sådan lidt den her tro på, at mine venner eller dem, der har sagt det til mig omkring min hund, at jeg har en god hund, jeg har en sød hund, jeg har en dejlig hund, bla. At det var sådan lidt det der venskabelige noget der, at ej, men den er meget sød og sådan noget. Og men når man kommer op til sin hundeveninde, som et eller andet sted læser dyret så meget anderledes, end hvad en normal person gør, når den ser en sød hund, så var det et MF skulderklap af en anden verden. Det var så åndssvagt for mig et eller andet sted at få det at vide, at du har med mig gjort noget godt, der, jamen jeg har slet ikke gjort noget, og det er det, der et eller andet sted er svært for mig at forstå, fordi jeg har bare været mig selv omkring min hund, og det er nok til, at det har bragt ro i hende, det har gjort hende selvsikker. Hun kommer bare trumlen, som min veninde hun siger. Nu skal hun delnemt nok lige finde ud af, hvad det her er for noget. Bare slå hun bare på. Der må jeg skulle sige, det var fandme lækkert at se. Og også bare det at få at vide, ikke? Og så det, at hun stikker hovedet ned i de her kugler, ned i de her bolde her og søger efter godbidder. Det larmer. Der er bevægelse, der er berøringer forskellige steder, hvor der ikke normalt er berøringer på en hund, når den står og spiser sin mad. Så det er en mega udfordring for en hund. Mega udfordring. Og især for sådan en bitte hund som hende, fordi hun mærker det både på maven og på siden. Og så kommer der lige en stor schæferhund op ved siden af hende, som sparker lidt med bolden og sådan noget. Det rørte hende overhovedet ikke. Overhovedet ikke, det der ligner. Det rørte hende ikke en skid. Så jeg var sådan lidt... Hold da. Hun er sgu her. Hun er lidt sej. Så det var helt sikkert en positiv oplevelse i min weekend. Hvad har været en positiv oplevelse i din weekend? Smid en kommentar ned i kommentarfeltet, og lad mig høre, hvad der har været godt i din weekend. Hvad har været dit højdepunkt? Jeg vil køre over og tanke. Jeg er lidt under halv. Ikke meget, men lidt. Er jeg kvart på en halv, eller hvad? Halv på en kvart? Ja, jeg vil godt være halv på en kvart. Ja, det vil sige, at du tager en halv tank, ikke? Og så tager du den næste kvarte. Den er halv på. Jeg ved ikke, om det giver mening ind i dit hoved, men det gør det for mig. Plus, jeg kan se det hernede. Vi ses senere. Det er ikke mig. Ingen af dem. Det der, det er så mig. 46, og den var under halv. Men så kan det måske godt være, at der... Jamen, jeg synes bare ikke, det giver mening. Jeg synes bare ikke, det giver mening. Der er nok 80 liter i. Det er bare, det undrer mig, at der skulle være 80 liter i tanken, når den... Hvad var det, vi tankede sidste gang? Jeg synes, at det var for tæt på en kvart til, jeg vil sige, at de sidste resterende liter, der var i tanken, pas med, at det skulle være fra det beløb, jeg havde tanket, og så op til 80. Det gav bare ikke mening ind i mit hoved, at der skulle mangle så mange liter. Så derfor besluttede jeg mig for, at jeg tror ikke, der er 80 liter i tanken. Men 46 derude, så kunne der jo godt være 60 liter i tanken. Who knows? Jeg har en lille lokal tur her i totalt lokal i området. Den kører jeg sgu lige ud og hente. Så vi kan få styr på den. Jeg går ikke ud fra, at der kommer mere bagefter, fordi der plejer Yberfyrsten at have lagt en pause. Det går jeg ud fra. Hvorfor har drengene byttet rundt på min skraldespand? Det er sgu normalt noget. Det har jeg ikke bedt dem. De plejer at stå omvendt. Det gør de så ikke længere. Jeg tror nok, det var 35, jeg skulle hente. Jeg kører. Nej, start svinet. Kører på gearen. Tryk på den der, og så ruller vi. Jeg kører over hende, og så ses vi senere. Jeg har så fået en tur mere.
Igen et sæde. Ganske kort herfra. Den siger, at det varede 4 minutter til at komme derud. I ved, om den ikke også skal herover. Det tænker jeg, der muligvis er en sandsynlighed for, at den skal. Så den kører så også lige over hændene. Og så er jeg sådan lidt... Altså, jeg begyndte lidt at tvivle på, om Yber Fyrst måske havde glemt mig. Men det tror jeg ikke, han har, fordi han har bedt mig om at læse min mail. Hvor der står, at hende er en lille lokaltur, som jeg plejer at køre med tirsdag og torsdag. Hende har jeg ikke mere. Hun er stoppet. Eller sat på pause i hvert fald. Og hvor længe det var, det ved vi så ikke. Men pause, det er hun i hvert fald. Det er jeg jo ked af, fordi det er sådan en hyggelig god tur. Nå, jeg kan ud og se, om jeg kan finde den her. Hvor end det så er henne. Jeg er jo sikker på, at det er den anden vej. Det er altså heldigt. Det er altså tydeligt. Det er tæt. Det er bare æ. Nå, det er hende derude. Okay. Hende har jeg kørt med før, så giv vide, hvor filen hun skal hen, og hun også skal hen. Det betyder, at vi ses senere. Så fik jeg hentet en bitte gamle kuren, der skulle ind til noget træning hernede i total lokal i den bitte rørbæk derovre. Så har jeg fået hende sat af, og jeg fik selvfølgelig at vide af den, der sad derinde, at I går nok tidligt på en. Ja, det er jo så en af ulemperne ved det her. Indtil de sender gerne folk tidligere sted, men når de skal hjem, så kan de godt finde på at trække den. Og det synes jeg bare, det er så ubehøvligt, som noget overhovedet kan være. Men det er sådan, omstændigheden er. Der er ikke rigtig noget at gøre. Til hjemzonen fik jeg ikke det. Eller det fik jeg måske ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg var mega fuld. Så der er pause på hjemmeadressen. Så gør vi lige. Så kører vi lige hjem og får den lille pause der. Vi ses senere. Det var lidt pudsigt. Ligesom jeg kører, så kommer min nabu hjem. Nabu. Og der er nabu. Men nu tyrer jeg simpelthen lige i regnvejr op og henter mine 12 børn. Og sjov nok, noget jeg ikke har kunne sige længe, det er, at de begge to, de er der. Det er altså ved at være længe siden, at det er sket. Det er ved at længe siden, at jeg har kunne sige det. Det er ved at være længe siden i det hele taget, bare med længe siden på. Så både min lille pige er der, og min lille 12 pige, hun er der. Så de er der begge to, mand. Så dem kører vi lige op og får hentet. Med mindre moren selvfølgelig, for den lille 12 pige har glemt at informere mig om, at hendes datter ikke skal hentes. Så er det bare ærgerligt. Det er ikke noget. Så er det sådan livet der. Tanken om 2 børn. Se, når jeg så har kørt mine skolebørn, eller min 12-tur, der er normalt, ikke? Så plejer jeg jo at blive sat på en oplevelse, der hedder køre hjem. Køre til hjemzone, ikke? Og det plejer jeg som regel at få. Eller også, så plejer jeg at få noget af Yberfyrsten. I dag, der har jeg fået at køre til Aarhus, efter en ældre herre, op i noget genoptræning. Nå. Så nu kører jeg der op til Aarhus. Det er det, jeg siger, at jeg får noget mærkværdigt noget nu her i de her dage, i de her tider. Jeg synes, det er frustrerende et eller andet sted, at man ikke har fået eller haft noget af det her hele året igennem. Det er simpelthen fordi, der må være nogle biler eller nogle køretøjer, nogle firmaer, der har kørt sig selv så stramt i økonomien i forhold til de bud, de har lavet, at de har endt med at dreje nøglen rundt og ikke har kunne klare det. Så det giver altså bare os andre noget mere at køre med her lige op til sommer, fordi der kunne de ikke få det til at løbe rundt længere. Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen, men jeg synes, det er meget mystisk. Samtidig så synes jeg også, det er frustrerende, fordi jeg kan sgu godt lide at have noget rutine og vane, og måske noget rutine, som ikke er ens hver gang, man har det. Det synes jeg kunne være fedt. Jeg kører over efter den her, så må vi finde ud af, hvor den skal hen. Om den skal hjem til min hjemby eller hjemstad eller et eller andet der stil. Om den eventuelt kommer derovre fra, eller om den skal køre et andet sted hen, og det så passer med det, som Yberfyrsten har givet mig senere. Fordi der plejer som regel at gå en lille time mellem mig og så den opsamling der. Så det passer nok med, at jeg skal hente en her, og så bliver jeg så sendt derover af. Og så har Yberfyrsten givet mig noget. Men der plejer bare at være stillhed imellem de 2 ture, så det passer med at lige komme hjem, sige hej til min bedte buff, klamme lidt på hovedet, putte noget redigering i computeren, lige redigere noget mere. Så over efter den der pige på jul, som jeg aldeles ikke brydes mig om på nogen måde overhovedet. Sur, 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 lille bi omkring. Jeg fik en kunde fra Aarhus til Farsø. I princippet så skulle jeg samle en anden kunde op først, før jeg satte herren af. Men det valgte jeg ikke at gøre. Så jeg bestilte en tur mere, så hans adresse kom, hvor jeg skulle sætte ham af. Og nu kan jeg så over hente
den anden kunde. Man må egentlig ikke gøre det. Man skal følge dem slavisk. Men nogle gange, så er det også, når vi har to kørestole, de vil have, at vi putter ind. Så kommer de ind uorganiseret. Så det vil sige sig, at når du får den ene kørestol ind først, som måske skal først af, så er du nødt til at... Så kører du hen og henter den næste kørestol. Så skal du have begge kørestole af næste gang, du skal have dem af. Eller også, så skal du have dem omorganiseret i det, du er ved at samle dem op. Det giver jo for helvede ingen mening. Så kører du hen og hent den, der skal af først. Eller sidst først. Kører hen og hent den, der skal af først til sidst. Ej, men det er sgu et spørgsmål om vende rigtigt. Men altså, det giver ingen mening samtidig. Der sidder man bare og tager sig til hovedet og tænker... Lorteprogram. Lortestyringssystem. Lorte. Jeg kører der hen og hente den næste kunde, og det er nemlig på jul. Og der er noget med 84 kroner. Jeg har startet dankortet op. Og så må vi se. Jeg har ikke penge nok til at give tilbage, hvis det, hvis det ikke er aftalt, og det ikke er på dankort. Så det bliver noget pølse. Nå, jeg kommer op til det her plejehjem, som er en flextur, og skal hente en dame. Til at starte med, så er jeg glad for, at der faktisk er nogen, der går mig i møde. Og det er en ansat og en kørestolsbruger. Det resulterer så i, at jeg siger, kender du noget til? Og så siger hun, nej, det gør hun egentlig ikke. Og så er jeg kommer i tanke om, i det hun begynder at gå ind af, at der er et skema og nogle sider og noget, og nogle bolig, en boligtegning. Der er en af de navne, som refererer til den givede person, som jeg har med. Eller skal hente, faktisk hente hedder det. Og så tænker jeg bare, det er fandme løgn, mand. Det er sgu da træls og noget. Hvad sker der så? Jamen, så sker der jo det, at hun siger, det kan altså godt være, at det er nede på det der, hvad var det, hun kaldte det? Korttidsafsnit. Det vil sige, at man er hurtig ind, og man er hurtig ud, eller sådan et eller andet. Altså, det, man ligger der ikke så længe. Og så går jeg derned af, så får jeg øje på, det kunne da godt være, det var der. Der er sådan noget, der hedder korttidsafsnit. Går derind, spørger om der er en dame der sidder i en stol og kigger på mig og kigger på hende. Siger, er det dig? Og så siger hun, er det dig? Så siger jeg, nej, er dit navn? Bla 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 bla. Og så siger hun, ja, okay, godt. Så siger jeg, hvor er din penge, hvor er din punge? Er du klar til at tage afsted? Det ved hun ikke. Det ved hun simpelthen ikke. Så siger jeg, det tegner kraftedeme ikke godt, tænker jeg ind i mig selv. Så stikker jeg hovedet ind, og så siger jeg, hvad er de damer her? Hvis jeg tager den her kvinde, der sidder herude i stolen, er I så okay med det? Ja, ja. Så jeg kan bare stikke af med hende, og der er styr på penge og alt sådan noget der. Altså, der er ikke noget, hvor jeg ligesom kommer til at sige, det kunne jeg godt have tænkt mig, vi har gjort anderledes, eller et eller andet den stil. Jeg kommer ikke til at blive ked af at stå mange penge i den anden ende, eller noget. Er der nogle ting, hun skal have med? Og så er der en af dem, det er sgu for mange spørgsmål. Så kommer hun lige ud, og så siger hun, det ved jeg faktisk ikke rigtig noget om, så jeg er lige nødt til at ringe til en, der faktisk ved noget. Og så siger jeg, super, det er lækkert, dejligt at høre. En, der ved noget, det kan vi lide. Fordi os andre, der ikke ved noget, vi kan rende rundt og stille en masse spørgsmål, og egentlig ikke rigtig få dem besvaret everst. Så hun tager kontakt til en, der sidder på kontoret og siger, dobbadabadab, der er styr på, der er penge, når du kommer hjem. Godt, det er jeg glad ved. Super duper. Fordi så er jeg ikke bekymret. Så, altså, jeg er lidt bekymret, fordi at, jeg vidste ikke rigtig, hvem der ville tage imod hende, når jeg kom hjem med hende. Jo. Og det i sig selv bekymrer mig en smule. Men jeg kommer så hjem med hende, og så kan jeg se, at nummer 3, så kan jeg se sprækken. Låsemekanismen er ikke koblet til, så jeg åbner døren, så tænker jeg, hallo? Og så kan jeg se lige frem, der sidder en kvinde med en computer og sidder og laver nogle papirer og noget. Fint. Godt. Jeg har en dame, der sidder herude, hun hedder sådan og sådan og sådan, og der er en egen betaling på 84 kroner. Jeg tager imod MobilePay, så siger jeg, nej, men jeg tager imod dankort. Godt. Og det er jeg jo bare glad for, fordi så skal jeg ikke spekulere på det, jeg har slukket apparatet også. Og så det næste, der sker, det er så, at hun kommer ud og kommer af, og det er hun faktisk rigtig glad for. Og den gamle kan genkende personen også, det er jeg også bare glad for. Altså, jeg bliver sgu så bekymret, når det er, at jeg kommer frem til en dør, der eventuelt er åbent eller låst, og der er egentlig ikke rigtig nogen til at tage imod hende. Og jeg troede, jeg fik at vide, at familien ville være der til at tage imod hende, så jeg gik ud fra, at der var mere end én. Det er min antagelse. 2-3 personer måske. For ligesom at byde personen velkommen hjem, og har du det godt og dejligt at se dig, og du er stadigvæk i live, og fedt. Det var en ældre frue. Så han ligger landet bare, ikke? Ja, det gør det bare, ikke? En person og en anden person var på vej op for at hente en masse ting, og få hentet hendes briller og udstyr og alt muligt. Pointen er, at jeg har fået hentet min kunde. Jeg har fået sat min kunde af. Jeg har fået hentet min kunde med lidt besvær, for der var for mange spørgsmål ude. For lidt, der vidste noget i den rigtige retning. Og så noget bekymrer mig bare lidt, fordi kommer jeg så hjem til et sted, hvor der ikke står nogen og tager imod personen, så står jeg med en egenbetaling på 84 kroner og en person, der sidder bag i, som et eller andet sted ikke enten ikke skal sætte af, eller kan betale sin egen rejse. Og så er noget bekymrer mig sgu bare. Så står jeg med en lort lige pludselig. Det gider jeg kraftedeme, ikke? Så er det bare nemmere at efterlade lorten der, hvor den var,
Og så bestiller man en ny vogn, hvor der er en person, der følger med, eller et eller andet. Eller hvor der er lidt mere styr på tingene, sådan, så der er en til at tage afsked med personen, når den tager afsted deroppe fra. Eller et køretøj, der ligger i mosen på mig, når jeg kommer frem. Sådan, så når jeg så ved at række til, så hopper de ind og låser op og tager imod og står udenfor og venter. Altså sådan, så ting ligesom hænger sammen, fordi det gør det sgu bare ikke for mig, når sådan en gammel kurven der ingen punkt, ingen dankort, ikke noget som helst. Altså, nej, jeg bruger smag om. Bruger smag ikke om det. Nej. Jeg er den, der smutter. Vi ses senere. Jeg er på vej op efter mine skolebørn, de aller sidste på dagen. Det er min 15. tur, vi er på vej op efter. Eller mine 15 børn. Ikke fordi der er 15 børn, det er bare fordi det er det turen. Den klokken, den hedder, og det er børn, jeg kører. Det er derfor ting, de får de navn. Eller gulv, varvogn. Hvad så, søster Lavkage? Må vi køre over, eller hvad? Nu må vi i hvert fald gerne. Hvad er der lov dig for? Hvad er det for en hippie? I wanna be a hippie, and I wanna get stoned, mama wanna. Jeg er sådan set på vej op efter dem, og det gør jeg sådan set bare. Jeg har noget redigering, jeg er lidt bagefter, fordi jeg fik alle de ekstra ture der. Sådan kan det gå, når man laver det her fantastiske stykke arbejde. Det er en luksus at kan køre hjem og nå at redigere lidt i hverdagen, så jeg ikke har det hængeparti, når dagen er om. Altså det må jeg aldrig tilstå. Der er jeg enormt godt stille. Det, der kommer nu her, er jo højst sandsynligt noget, der relaterer til det, jeg snakkede om tidligere. Andre vognfirmaer, der ikke har kunne overleve på den pris, de har givet, og så har de valgt at dreje nøglen om. Ellers så indtil bare sådan en, der sidder og tænker, så nu er det deres tur til at få en masse opgaver. Altså, jeg ved ikke, jeg kan ikke finde ud af det, og det er ikke noget, der giver mening, men det er sådan stort set hver sommer. Lige op mod sommerferien den sidste måned, halvanden, to måneder før sommerferien, så begynder vi at få en masse at køre med herovre. Der er bare ingen grundlag for det. Så der er et mønster, men jeg ser ingen grundlag for det. Men vi kunne lige så godt have fået det igennem året, hvis det ikke er fordi, der er en anden vognmand, der har drejet nøglen om. Nå, jeg kører op til Storskolen og henter de børn der. A long, long time ago. Who knew, not me, I never lost control. Jeg har fået læst mine tre skolebørn af i dag. Og alligevel så klokken 15:49. Jeg havde kun tre skolebørn. Jeg tror ikke, jeg kunne have vundet meget mere. Og jeg har prøvet at køre pænt. Og når jeg siger pænt, så er det i forhold til brændstofforbruget, ikke? Jeg har meget højtalget bukser. Altså, så lang en 10 kroner har jeg slet ikke. Det var sådan noget med, at de sad helt op under armhuleren på. Og det var ikke overall, så det gav ikke mening. Jeg kan ikke få stjernen i dag. Det kan jeg ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Men jeg vil have den nede på 9,2. Det synes jeg, der er meget positivt. Og det ødelægger jeg så nok lige nu her. Det gik. Jeg har fået samlet skolebørn op og læst skolebørn af, og nu er jeg på vej hjem, og der var kun tre styk. Og jeg har ikke en dyt mere at sige. Så nu vil jeg gå hjem, og så vil jeg sætte mig til at redigere. Så vil jeg klappe af, få noget at spise. Og jeg tror, jeg er lidt bagefter med redigeringen, hvis jeg lige skal være helt ærlig. Og naboen, han er lige i gang med at klippe hæk. Hæk. Hold da. Hold da, han er i gang med at klippe hæk, men han er sindssygt. Hvis der er noget af den nabo, der han går op i, så er det sin have. Trods han har fået den skrænket ind til kun græsplæne og hækken rundt om. Og så en lille bitte, ikke særlig stor smule, et eller andet med noget B-hernede foran mellem mig og ham. Jeg er hjemme. Jeg vil sige tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbasse. Hold den flyvende. Vi ses. Moin.